Der var engang en lille kliché, sådan en, der elskede livet, selvom den var blevet set så mange gange, med så mange øjne, at de ikke længere så den. Det var den ligeglad med. Den fløjtede og hilste muntert, når den gik blandt andre på gaden, og lagde slet ikke mærke til, at de rynkede på næsen og syntes, den var kedelig eller noget. Nej, den var så umiddelbar, for det var dejligt vejr, og fuglene sang for oven, og livet var livligt med træer på hver side, og cyklister, der ringlede med klokker og den slags. Det synes ikke selv, den var en kliché. Den var meget rigtig, følte den, selvom den bare gik rundt i vante cirkler. Andre gik også rundt og følte sig rigtig. Det vidste den godt, for den var ikke dum. Men de glemte den lille kliché, der i øvrigt traskede lykkeligt og enfoldigt videre gennem tilværelsen, indtil en dag, hvor de havde glemt den så længe, at den blev opdaget igen. Den strålede og fyldte alt med farve og glæde af hele sit lille hjerte. Og de fortalte vidt og bredt om den smukke væsen, og de rodede i fortiden for at finde dens oprindelse. Men de fandt ingenting og måtte formode. Og så kom den på mode, og der blev skrevet bøger, holdt foredrag om den, og den blev afbildet igen og igen. Og sådan er det nu engang. Nyt bliver gammel, bliver ydt, men nyt igen en dag. Og den lille kliché vil altid holde sig munter, selvom livet går sine runder.